skole bare aldrig nogensinde være så. Hvad så du? Jeg troede, det skulle ikke. Kevin, hvad laver du? Kigger. Jeg er herovre. Vi kører? Ja. Okay. Ja, jamen velkommen til jer seere derude. Lige nu ser I på mig, Træsko, og bag kameraet har vi Kevin. Vi vil lave en dokumentar, fordi okay. Det er fordi vi har hørt, og det er altså kun et rygte, og det er meget, meget mystisk. Vi har tænkt os at gøre noget meget, meget farligt. Vi har tænkt os at finde ud af, hvad det er for et mysterie, der er omkring muren. Og muren er et spøgelse, som jeg ved faktisk ikke så meget om ham, men det er noget med, at han er død. Det har spøgelser det med at være. Ham vil vi gerne finde ud af noget om, så vi har fundet en ekspert, vi skal ud og snakke med. Og så skal vi selvfølgelig ned i kælderen, fordi det er der, han er. Og så skal vi møde et spøgelse. Det bliver super spændende. Vi er lige på vej ud for at finde en ekspert, som ved alt om muren. Ja, vi mistede ham så lige, men ja, det kan jo ske. Måske er han også et spøgelse. Hvorfor er den mand så hurtig? Jeg forstår det ikke. Niels er cirka lige så svært at finde som et spøgelse. Så, kom. Ja, selvfølgelig må I det. Hvad skal vi spørge om? Ja, en hel masse om muren. Alt, hvad du overhovedet ved, skal vi spørge om. Ja, super. Okay, jamen det skal jeg gerne sætte dig ned. Skal jeg sætte dig ned? Yes. Fortæl os om muren. Muren? Her på gymnasiet? Ja. Ja, nu er det jo ikke et slot, men der er så selv stadigvæk en lille spøgelseshistorie her fra skolen. Og den starter helt tilbage i 1942. Under byggeriet, hvor der var 43, hvor der var en mur, der forsvandt under byggeriet. Ja, jeg er klar. Yes, vi står nu her foran kælderdøren. Fordi vi skal ind til muren. Så vi starter med at åbne døren. Og man har ikke rigtig set ham siden. Og man fik ikke rigtig begravet ham ordentligt dengang. Så derfor går der lidt rygte om, at han rendte rundt på skolen. Men det var jo under 2. verdenskrig, så man gad jo ikke lede efter enkelt lig. Der var jo masser af lig at begrave, men ham fandt man så aldrig. Er det lys? Nej. Nå, det er jo også svært. Så har der en dør med en hel lås. Der er sådan en her. Kan du være låst? Katrine har løbet død. Boom! Okay, lad os bare gå videre. Øjeblik. Ja. Der er støj på skærmen. Skal vi have mere lys? Hvad? Er det fordi, vi skal have mere lys? Nej. Det har jeg fået. Hvordan vil I få dokumenteret, at den muren er stadigvæk? Hvad vil I prøve at gøre? Med det her fantastiske kamera. Ja, men det ligner altså ikke noget Ghostbuster-kamera. I skal nok have en lidt kraftigere version for at finde de her spøgelser. Hvorfor? For dem, der har været nede og lede før, de har været nede med almindelige kameraer. Det virker simpelthen ikke. Altså, når jeg går ned i kælderen, så kommer der støj på billederne en gang imellem. Det virker. De der kameraer, det har altså ikke virket tidligere, så jeg tror altså ikke på, at det er den rigtige løsning. Kan du også høre det?
gøre noget. Men det var bare lige før. Det var der en lyd. Hvorfor? Der er så mange nye hernede. Er du sikker på, at det godt bliver forvirret? Det var virkelig som om der var en, der gik. Tror du på mig nu? Ja. Nu tror jeg på dig. Fuck, var det? Så var den der. Jamen. Ikke godt fast det her. Og vi har altså stadig de der gamle ventilationsskakter i nogle af lokalerne over i 344, hvor vi skulle have været. Hvor man en gang imellem, når underviser derinde, så kan man høre nogle mærkelige lyde. Og vi tror altså, det er ham fra dengang. Selvfølgelig så ender vi ved ventilationssystemet. Jeg kan ikke se noget, der er lidt støj på skærmen. Helt der nu? Ja, det er ikke noget. Kan du ikke fjerne det der støj? Nej, jeg kunne da ikke. Jeg har på. Der kommer en lyd. Kan vi bare stoppe for nu? Nej. Vi fortsætter. Yes. Mange tak skal du have, Niels. Altså, det går helt galt på det nu. Simpelthen. Der står over det hele. Jeg kan sende det. Du kan ikke få det væk. Jeg har fået det, jeg kan ikke få det væk. Prøv lad mig. Okay, jeg er nødt til at stoppe opdagelsen. Vi optager igen. Måske, tror jeg. Kæft mand, der er mere støj end før.
Hvad søren, der var kameraet her?